stadigvæk er med i de danske mål, og derudover en startopstilling med Anders Zachariasen på stregen, Emil Jakobsen, Johan Hansen på hver sin fløj og i bagkæden. Mads Hoxer. Der gik lidt mere. Hjemmebanehelt, Emil Hild. Duelspil, som gør ham så ekstremt farlig. Thomas Arnoldsen her dækker. Ja, en skøn afløbning af. Jakob Holm. Lasse Andersson. Åh, det er godt løst af schweizerne. Lukas Jørgensen bliver på schweiziske hænder. Så skal der komme en afslutning, den har Lukas Jørgensen. Sigurdssons kroatiske landshold, dygtige kroatiske landshold, også være OL-klar. Og så bliver der jo søndag en alvorlig test for tysk håndbold. Ja, spiller de mod Østrig om en direkte OL-plads i Hannover. Samling 20. juni. En OL-samling, der er delt i to. God sfære. Eller i hvert fald fridag lagt ind imellem. Holder fri fra den 28. juni. Lige op til OL. Kirke Lykke med. Eller Emil Bergholt for den sags skyld. Truppen skal jo i hvert fald effektivisere 16-14. Og den hurtige måde at gøre det på er at finde to spillers kompetence. Kompetencer, som kan samles i en enkelt figur. Så når vi skal reducere. Især på Henrik Mølgaard. Altså hvis spidskompetencen er så. Røgten gør det 2-1. Men så skal der jo spares. Nygaard, kun er han forsvarsspiller med? Nej, altså det er jo det, der det vanskelige spørgsmål. Men der vægter så rigtig, rigtig mange ting. Prøv lige at se det. Det er det, han kan i min masse. Her i anden halvleg. Men det er jo det, der kendetegner Emil Linsen lige nu. Så tager han til gengæld en hel masse frie chancer. Lasse Andersson. Det er 20. Nej, 28. Så du det indspil fra Sender? Ja, han har vist det nogle gange i dag, de her svip-afleveringer ind, og det er en fornøjelse at se. Og det kræver, at det er et forsvar. Det er ikke mødt. Niklas Landin, Rasmus Lauge, Mikkel Hansen, Mads Mensa, Simon Pytli, Mathias Giesel, Magnus. Meister. Men din knækker af og bliver afvist. Der. Han er altså rigtig fint løst. Han snurrer sig. Jakob Holm. Jakob Holm stadigvæk med enorm speed. Så er det skudtursen fra det indledende gruppespil, ellers så bortfalder den. Og så er der en udskiftning tilbage mellem kvartfinal og finale. Men fællesnævneren for udskiftninger er. Skyd med stor kvalitet fra stor afstand. Ja, så gav de den til Emil Madsen i stedet. Lidt mere simpelt. I hvert fald i udgangspunktet, men vanskeligere i udførelsen. Ja. Af de Schmidts debut som schweizisk landstræner. Det smutter også ind under Kevin Møller. Det er den fight, hans hold har budt på, selvom de var i store vanskeligheder de første 20 minutter. Så har de kæmpet sig tilbage. Ja, der er kommet mere fra Schweiz i anden halvleg, som de faktisk også fører med en lige nu. Ja. Op i 5-1-forsvar igen. Luka Matos, stort danske forsvar.
Trapon forsøgt at finde Magnus Landin, den er ude. Den pæve. Til at gøre det pænere for det danske landsholdsvedkommende Jakob Holm. Lasse Andersson smider den dygtigt ud til Kirkelykke. Og det var en fremragende aflevering fra Lasse Andersson. Oj! Det er ikke nogen dum assist, men Danmarks kanon er afslutning. Jakob Holm finder ikke Anders Zachariasen, og så slutter det med en sejr. Og så også var der stor forskel på præstationen hos Kevin Møller og Emil Nielsen. Helt nøjagtigt, det er ikke. Ja, Mads Hoxer her vil også fortjent kampens bedste dansker. I hvert fald mål på den start, han havde.